og rigtig hjertelig velkommen til. Jeg er i en anderledes setting. Jeg er lige nu i min forældres udestue, fordi jeg den her uge simpelthen er flygtet op til dem, fordi de har have og ikke bor så langt fra vandet. Og det er virkelig, virkelig varmt. Der er en lille smule baggrundsstøj, men jeg håber ikke, at det er noget, I kan høre. Men i dag, der vil jeg egentlig snakke om mine smykker, fordi det er på onsdag den 1. august. De lanceres i butikkerne. Jeg kan ikke lige stå og liste alle butikkerne op. Jeg har en forhandlerliste, som jeg nok skal kopiere ind nedenfor, og jeg også kommer til at stille på Instagram og sådan noget, så snart jeg lige har fået den stillet op lidt flottere. Så lige nu, der kan de købes i fysiske butikker, forhåbentlig her i løbet af august, eller det gør vi. Jeg ved bare ikke præcis hvornår, men så kommer de også online. Men jeg skal nok give jer besked, så snart jeg ved det. Men anyway, så tænkte jeg, at jeg ville gennemgå dem i dag, og det er også derfor, jeg slet ikke har noget på lige nu, fordi jeg har dem liggende her. Lidt om baggrunden for de her smykker. De er lavet i samarbejde med ID Fine, som er et forholdsvis nyt dansk smykkebrand, der laver smykker til sådan, hvad kan man sige, mellemprisklasse. Tingene i min kollektion, de koster fra omkring 400 kroner lidt under, og så op til 800 kroner, som er det dyreste. Så vi ligger et rigtig fornuftigt sted, synes jeg, men samtidig er det mega god kvalitet. Jeg har dem her i guld, som jeg tænkte, vi lige kunne gennemgå sammen. Og så vil jeg selvfølgelig også vise jer dem i sølv. Så lad os bare komme i gang med kollektionen. Den er meget... Tanken er, at det skal være simpelt, men at det skal kunne mixes og matches på kryds og tværs. Selv har jeg altid været mest tiltrukket af sådan små, elegante, fine smykker. Så det afspejler sig klart i kollektionen her. Og så er der ligesom... tre serier i kollektionen, hvis man kan sige det sådan, som jeg vil fortælle jer om. Den serie, der fylder mest, er Simplicity-serien, som er helt enkle ringe og hoops, der kommer i henholdsvis lyserød, grøn, hvid og blå sten. Og de kommer så både i de her fingerringe. I kan se her, fingerringene i guld koster 4,99, og i sølv koster de 3,99. Så har vi hoopsene. Der var ikke lige plads til alle, men de kommer i de samme farver, som I lige så her i ringen. Der har vi... Her, der kan se de lyserøde og de grønne. De grønne har seriøst været min yndlings med guld. Jeg har brugt dem så meget indtil videre. Jeg elsker den her grønne farve personligt. Og de kommer til at ligge til 6,99 i guld og 5,99 i sølv for de store hoops. Så kommer de også i de her mini hoops i Simplicity-serien. Her, der ser I de grønne, lyserøde og blå. Og i midten er der de hvide sten. Jeg håber, det er lidt svært at filme det her. Så jeg gør mit bedste. Og de kommer til at koste 5,99 for de små hoops i guld. Og i sølv er det 4,99. Så det er Simplicity-serien. Og det, jeg virkelig godt kan lide ved de her, er, at man kan mixe og matche dem. Jeg har for eksempel tre huller, så jeg har to huller i det ene øre og et i det andet. Så tit så har jeg to ensfarvede, og så en af de andre farver af hoops i enten... Altså i forskellige farver hedder det. Og så enten i store spektre eller alle steder, eller så blander jeg små og store hoops. Det ser også mega fedt ud. Det ser også rigtig sødt ud, hvis man har flere huller, at tage en stor og sætte sammen med en lille i det samme øre, eller flere, hvis man har flere huller. Jeg får helt så lyst til at få flere huller, nu hvor jeg har lavet det her. Men det er Simplicity-serien. Så går vi videre til den næste lille serie, eller hvad man kan kalde den, der hedder Glaze. Der består af to forskellige par øreringe, der kommer, hvad kan man sige, almindeligt som to øreringe, en halskæde, og så sådan en her ørering, der er lidt speciel. Men ja, I kan se, det de har til fælles er de her små stikker. Det her, det ser rigtig sejt ud, men jeg tror, jeg prøver at tage nogle close-ups, hvor jeg har dem i, fordi at man, ens øre er her, så det vil sige, at man ser kun den her og det her. Men jeg har faktisk et kampagnebillede her. Kan I se, der ser den, hvordan den sidder. Det er ret cool, det er så i sølv, jeg har dem på her på billedet. Men ja, der er de her øreringe, og det er også rigtig cool. Det her, det er sådan en, I ved, der hænger ned. Det elsker jeg. Jeg synes, det er så fedt et look at kombinere med nogle andre smykker. Og så er der en helt simpel halskæde. Og så er der de her små musevinger, som man både kan bruge som almindelige studs, men igen, jeg personligt godt kan lide at matche sammen med en masse andre ting, fordi jeg har et ekstra hul. Så typisk så vil jeg tage, ja, I kan se ligesom på det her billede, der har jeg glaze øreringene, I ved de her. Der har jeg de her øreringe, og så har jeg sådan en her. Det er altså ret sødt. De ligger til 3,95
75. Så det er jo rigtig fint. De er simpelthen så søde. Jeg elsker det her vingeluk. Og så er der halskæden i guld. Der ligger den til 600. Og i sølv til 500. Eller 599 og 499. Tanken med den her serie var ligesom at have noget, der var en lille smule mere råt, hvis man kan sige det sådan. Hvor det andet er meget sådan klassisk feminin, så har den her glaze-serie en lille smule mere kant. Og det sidste er Chunky-serien, som består af to ringe, et par øreringe og et armbånd. Og det er egentlig sådan nogle ret simple smykker, men de er en lille smule større. De, hvad kan man sige, larmer måske en lille smule mere end de andre. Men min tanke med det her var, at man skulle kunne kombinere det. For eksempel tage sådan en her og sætte den imellem to af de her. Og mixe og matche på den måde. Så synes jeg også, at de her hoops er super fine i det her lidt tykkere metal. Det giver et lidt andet look, der også er ret cool. Og så selvfølgelig armbåndet er bare et totalt must have. Jeg har et helt simpelt armbånd i sølv, som det her er inspireret af. Jeg altid går med, som jeg fik af Frederik, da jeg blev student. Så sådan lidt måtte vi selvfølgelig have, og den lukkes sådan her. Hvilket er ret rart og ret praktisk. Jeg har været rigtig glad for at bruge de her selv, efter jeg ligesom fik fingrene i dem. Så har jeg fået nogle smykker på og håret op, simpelthen fordi, at jeg har det meget varmt. Men jeg har blandet Chunky og Simplicity for ligesom at vise jer nogle forskellige stylingsmuligheder. Nogle forskellige stylingsmuligheder. Ringene de går helt ned til meget, meget små størrelser. Hvilket vil sige, at man godt kan få sådan nogle her, der passer for eksempel til lillefingeren, eller hvis man har meget små fingre. Der burde være noget til alle, så jeg har nogle forskellige størrelser, så jeg både kan passe dem her, her og her. Det synes jeg nemlig personligt ser rigtig cool ud. Og så har jeg også til de her fingre, som måske er de mest almindelige fingerringfingre. Men I kan se her, hvordan jeg ligesom har blandet farverne, og jeg synes bare, det er et mega cool look selv, og armbåndet fuldender det. Og så har jeg bare nogle basic hoops i her. Og så, fordi jeg lige har taget guldet ud, så har jeg selvfølgelig sat det sølv i, så I kunne se det. Det har på en eller anden måde lykkedes mig at glemme nogle af farver, nogle af tingene derhjemme, så den er ikke lige så fuldendt som guldkollektionen. But let me show you. Her der får I lige et overview. Jeg mangler den lyserøde ring, men I kan lige så se den på sølv her. Men jeg har den lyserøde i hoops her. Super fint. Personligt elsker jeg igen virkelig meget den grønne, fordi at der er sådan lidt Slytherin over den sammen med det sølv. Og så de helt hvide af de her og ringen og de hvide sten. Det synes jeg også virkelig er et smukt look. Sådan. Det her helt sølv look. Og igen Chunky Glaze Simplicity. Så er der i hvert fald noget for både guld og sølv elskere. Personligt er jeg nok mest guld, men jeg kan faktisk også godt tit lide at blande guld og sølv. Det er jeg aldrig bleg for. Jeg har også nogle gange begge de her armbånd på samtidig. Det synes jeg er ret cool. Så vil jeg lige hurtigt vise jer æskerne. Og hvis I har set min story, så ved I, at det her faktisk ikke er de helt rigtige æsker. Fordi der mangler at stå bare Sandra på. Men jeg skal nok vise jer dem, når jeg har det endelig. Men farven og interiøret og sådan hele finishen er jeg super tilfreds med. Der mangler bare lige at stå by Sandra, fordi that's what it is. Der er altid sådan nogle her små ting til sidst i sådan noget her, guys, man lige skal have styr på. Men det håber jeg kunne give lidt bedre indblik i min smykkekollektion. Jeg er i hvert fald super, super stolt af den, og føler endelig, at jeg sådan har lavet de smykker, jeg selv følte, jeg manglede. Som er enkle, anvendelige, men stadig lige har lidt bling og lidt kant og sådan tilfører lidt til ens outfit og ens overordnede look. Så jeg er mega glad, og jeg glæder mig rigtig meget til lanceringen. Der vil være nogle læser, følger, events, hvad man vil kalde det. Det første bliver den 8. august, og det bliver i Magasin Kongens Nytorv hen ad eftermiddagen. Jeg skal nok skrive flere detaljer, når jeg ved det. Og så kommer der til at være et mere, som bliver et andet sted i landet, så vi ikke kun er i København. Men jeg skal nok skrive de detaljer, når jeg ved det. Men hvis der er nogen af jer, der ved, at I godt kunne tænke jer at komme, så skriv det lige ned. Eller sådan. Så ved I det i hvert fald nu, hvis I vil sætte eftermiddagen af. Det er også under Fashion Week, så der kommer til at ske en masse i byen. Så man kunne jo eventuelt kombinere det med en hyggetur til byen og komme ind og sige hej til mig, fordi jeg kommer i hvert fald til at stå klar derinde. Magasin Kongens Nytorv den 8. onsdag hen ad eftermiddag, sen eftermiddag. Men ja, jeg tror, det var alt info. For handlerlisten vil jeg skrive i beskrivelsesboksen, og så kommer de på nettet på et tidspunkt, hvor jeg selvfølgelig nok også skal lægge
de links op, hvor jeg har, hvor man kan købe dem, hvordan det ser ud, æskerne. Ja, det må være det hele. Hvis I har nogle spørgsmål, så må I endelig smid mig i kommentarfeltet, så vil jeg gøre mit bedste for at spørge. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med, og tak for den gode respons, jeg allerede har modtaget på mine smykker. Jeg glæder mig rigtig meget til at dele det med jer. Og så selvfølgelig tak, fordi I så med som altid. Jeg vil smutte nu og så gå ud og tage et koldt bad, fordi jeg er ved at smelte. Vi ses, guys. Hej!